Nu har jeg ikke. Det er skolelektion. Nej, jeg har ikke det. Ja, bare du skal ikke drille mig. Hjælp mig. Min lap blev rigtig sur. Ja, hvad er det? Det er skolelektion. Nej, jeg har ikke det. Jeg har travlt faktisk. Det er mange ting, jeg skal lave. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg har faktisk haft, at jeg skal have nogle frugt og forskellige ting, og jeg har ikke så meget tid. Okay, du må godt gå og hjælpe din søn, så okay, han skal nok gøre det. Okay, tak. Den har brug for hjælp. Nu har jeg tid for, at jeg kan læse for dig. Nå, okay.